Hej. Dag, Gunnar. Det var ham, der sagde det. Nej. Okay, bare. Ja, du skal den her i. Ja, må jeg have den. Se, den her hedder dildo. Det der, det er min mobil. Hey, det er min. Du er han sagde dit svin til mig. Må han det? Nej, det må han nemlig ikke. Okay. Julie, kommer du? Ja. Ja. De er så dårligt, så han var lige taber en tid. Hvem er det? Det er Emil. Han siger, at jeg er dårlig til håndbold. Det passer ikke. Hvem får flest mål? Hey, det kan lige kamera og fingre. Ej, prøv at tage et billede sammen. Hvor lang tid skal den vare? Det ved jeg ikke. Okay, bare prøv at lave en, hvor I begynder bare at sige, når jeg skal lige finde det her ord. Hej, hallo. Det stemmer. Lækkert. Hyggert. Det kan jeg også, tror jeg. Au, min tår. Jeg slugte min bøvs. Han fik mig til at sluge min bøvs. Jeg har en idé. Hvad? Lave en video, hvor jeg står. Nu får jeg ondt i maven. Vi er ikke engang gået i gang endnu. Jo. Hej Gunnar. Hvornår fanden går I så i gang, undskyld mig? Hallo, far. Hvorfor siger du det? Det er fordi, jeg siger hej til mig. Der kom den. Den sad fast. Der var et hår på den. Hallo, I er i gang med at lave en video? Ja. Hej Gunnar. Nu har jeg altså sagt det 3 gange. Hej Gunnar. Gunnar. Ej, dildo. Julie. Jeg spiller slet ikke på min Hallo, hun er ulækker hende der. Hej, Julia. Hvad fanden var det? Fejl. Okay. Nu skal jeg slå en bøvs til. Ej, helt seriøst. Nu holder du op, du gør så. Nej, det ved jeg ikke. Tror ikke, han kan stoppe den.